Ali eller Dar? Ali eller Dar? Magnus Pace. Ora le. Nej, bror, læs ind nu bare. Opfør dig, خلاص. Er du klar der, Jørgen? Er du klar? Ja, jeg har lidt ondt. Den er ikke engang. Bruh, look at this dude. Jo, sit siden, når der går 3 minutter. Kom nu, Ali! Oh! Ikke sko! Kom nu, Ali! Vis, hvad du kan! Ja, ja. Okay. Ali, du er en... Bevæg hovedet! Jo, Ali, kom nu, mand! Jo, Ali, kom nu, Ali! Ali, slå ham i hovedet! Ali, slå! Important, Big Cook! Magnus Facebook! Okay! Jo, Ali, Ali! Another hood! Jo, bliv ved! Op med Ali, slå ham! Ali swinging! Hey! Byder han? Nej. Jo, lad os se. Det byder mærke. Jo, lad os se. Jo, gør dig, Ali! Ali, rens! Ali, op med paraderne! Ali, kom nu, Ali, kom nu, Ali. Ali, kom nu. Ali, hug til hovedet. Gør noget, Ali. Ali, gør det der, så bliver ved med at slå.